Glædelig anden søndag i advent. Jeg har placeret mig her med julehuden på i en juletræsplantage. Og det er et ritual for at hedkalde noget sne. Den her video laver jeg til dig, fordi at jeg gerne vil invitere dig til en meget særlig musikalsk aften på torsdag. Lejre og rytmiske kor inviterer først til en koncert. Og efter pausen, så er det jo så, at det bliver helt særligt, fordi så bliver du inviteret med i koret. Så du kan få lov at opleve, hvordan det er at synge i Lejre og rytmiske kor. Vi synger en julehymne, der hedder Angels from the Realms of Glory. I får den udleveret både som node og som tekst, og du bør ikke kunne læse noget af det, dybest set. Jeg indstuderer den, ligesom jeg vil gøre det, hvis det var en almindelig korprøve med Lejre og rytmiske kor. Og til sidst så har vi jo simpelthen en trestemmig julesats. Så det er altså på torsdag 11. december. Døren åbner 18:30, og koncerten starter så kl. 19:00. Det koster 50 kroner for at være med til det hele, både koncert og korworkshop. Du har købt billetten i døren, men vil du være sikker på, at du får plads, så kan du købe den inden du ankommer på telefon 31 42 43 30. Hvis I kommer bare 30 gæster, så er vi jo allerede et kor på 70 sangere. Det kan jo godt rykke noget. Hvis det er sådan, at du ikke er til det der med at synge kor, så er du stadig velkommen til at komme. Man må gerne sidde med og lytte på hurlumhejet og bare opleve, hvordan sådan en session foregår, selvom man ikke selv synger med. Det kan faktisk også godt noget. Og hvad angår sådan niveauet, hvis du er helt ny og aldrig har prøvet at synge i kor før, så vil du nok synes, det går lidt stærkt. Fordi vi har jo ikke... I skal jo også hjem igen på et tidspunkt. Så indstuderingen kommer til at gå frisk frem. Men det gør ikke noget for dine omgivelser i hvert fald, at du ikke når at få helt fat i det hele. Det er okay, at man hænger på så godt man kan. Det kan godt føles en lille smule frustrerende, når man ikke når at fange det hele, og så når det er slut, så har man det sådan, jamen jeg nåede faktisk ikke at lære lige det der sted. Men stadig, så er oplevelsen med at stå sammen, er stadig noget, der løfter og kan give noget. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi gør os sådan bevidst om, at de ting, vi laver, og de ting, vi er sådan en del af, der kan vi kan ikke altid yde optimalt. Vi kan ikke altid det hele. Men så kan vi nyde det, vi når at fange i flugten. Det er stadig en gave. Sådan overført til det hele. Det er stadig livet er stadig en gave, selvom det hele ikke falder i hak. Så sådan vil jeg invitere til, at du er med. Og det kan også være, at du er en knivskarp korsanger. Og så vil du jo nå at lære sangen, og så synge den med, hvad der kan blive et stort kor. Lad os se, hvad der sker. Jeg kan ikke love noget. Jeg kan love jer, og jeg lover, at jeg gør mit bedste. Det er det hele. Vær velkommen
11.12. Og hvis ikke vi ses, så vil jeg ønske dig en hjertevarm, lysende jul.